Hej og velkommen til den her kanal. I dag vil jeg synge en sang, som jeg selv har skrevet. Og den hedder jeg Stormen, hvor jeg kigger ind i mørket. Så lad os bare komme i gang. Okay. For jeg står ved mit bord. For jeg står ved mit bord. Og kigger ind i mørket, og så ser jeg, der er ro. Og jeg rydder op, inden du kan nå at sige stop. Barbie-dukker skal ikke ligge og flyde på gulvet. De skal ned i deres kasse og så oppe. Og bukserne skal ud til væsk. Og bager, så skal de tørre, så de ikke er på plads. Man skal rydde op. Man skal rydde. Ja, det er vigtigt. Ja, det er vigtigt. Og ja. Det var derfor, jeg ikke skulle tage op. Ja. Så vi ses bare i min næste video. Og ja. Hej. Og skriv og like og kommentere og alt muligt. Og jeg synes, det er sjovt at være på YouTube, siden der ikke er nogen, der giver mig likes. Eller, ja, likes, men... Det er sjovt at være på YouTube, og det er sjovt at filme. Så, hej!